Det her, det er et baghåndskast, som vi kan bruge i discgolf. Og det, der er vigtigt, det er, at man har et godt fast greb om frisbeen. Man har tommelfingeren øverst, og så har man de fire øvrige fingre nederst. Men det her med godt fast greb, det skal ikke forstås på den måde, at man strammer alt, hvad man kan omkring frisbeen og låser hele sit håndled. Man skal egentlig have et stille, roligt håndled, der er lidt løs, så når man svirper, så kan man få kraften overført fra håndledet og ud i frisbeen. Så det er altså vigtigt, at når man udfører det her baghåndskast, så er det faktisk albuen, der kommer først fra. Så albuen, og herefter underarmen, og så til sidst, så er det, at man svirper med håndledet. Så albuen, underarm, og så håndled. Det vil sige, det ser sådan her ud, når man kaster afsted.